Hej, jeg hedder Katja Døj, og jeg er indehaver af Centaur.dk. Jeg har lavet mit allerførste online kursus, og det handler om trailerlæsning. Kurset her det består af teori. Der er videomateriale omkring en god opstart, og hvordan det ser ud til at starte med. Så er der en gennemgang af mine 10 trin til succesfuld trailerlæsning. Og så er der selvfølgelig også materiale omkring det færdige resultat. Udover det, så indeholder kurset 4 cases, hvoraf den ene case er et sammendrag af et undervisningsforløb, jeg havde med en, der har en stor varmblodshest, der var utrolig bange for bommen, og når man skulle lukke den. Så der får du lov at se hele processen fra start til slut. Så er der i alt omkring 5 timers materiale, som du jo kan se igen og igen i ro og mag derhjemme. Du lærer at spotte, hvor det går galt henne, før det går galt, og du får en fuldstændig tilrettelagt plan for, hvordan du griber det her an. Det giver forhåbentlig et overblik, sådan så du ved præcis, hvad du skal gøre undervejs. Udover videomaterialet, så er der også en træningsguide i printvenlig version, som er lige til at laminere og tage med i stalden, når du skal træne. Det er en guide, som jeg har brugt omkring 10 år på at udvikle på. Kurset foregår på en lukket Facebook-gruppe og åbner her den 6. september og løber til den 31. december. Du får klart mest ud af materialet, hvis du kommer med fra starten af. Derudover vil der være 4 runder af spørgerunder, så jeg samler spørgsmål sammen fra måneden, der gik, og gennemgår sammen med jer. Teknikkerne, det virker for mig. Jeg håber, at du kan bruge det til noget.